Det er ikke sikkert, at jeg når derude bare på et kvarter, for det tager altså lang tid at gå. Så hele østkysten er altså meget, meget øde. Jeg har kendt, du kunne gå der flere timer, uden at støde på noget som helst nærmest. Hvis du går langs kysten, østkysten, op mod fyrtårnet. Nej, det er den side, hvor fyrtårnet ligger, og Humana, det kalder jeg østkysten. Og vestkysten, det er den anden side. Det tager lang tid at gå, og man føler ikke rigtigt, at man kommer frem, fordi der er jo stor af sådan en kæmpe lang vej, sådan nærmest 10 minutter til at jeg går nedad. Så men der er også heller ikke mange, der går rundt. Jeg er så nok også en af de eneste spillere, der er gået, når jeg er gået rundt igen, så har jeg gået øen rundt 3 gange. Og jeg har det jo på video. Altså jeg tror ikke, der er mange spillere, der har gået øen rundt 3 gange og har optaget det på video til YouTube. Det tror jeg altså ikke, jeg er nok den eneste, der har gjort det. Det er klart, hvorfor skulle man gøre det? Det så 100 timer. Jeg skal også lige vide, hvordan man fjerner de mods igen. Og så er der så også konflikter imellem mods. Du kan ikke både bruge den der Open All Interiors og så sådan en, der hedder Redox, hvor man får super high resolution textures. Man får super konflikter. Der er også nogle konflikter imellem sådan nogle mods. Man skal også vide sådan nogle ting, ja. Så må jeg ikke bare putte 10 forskellige mods på, fordi så kommer der alle mulige konflikter, og så crasher ind spil og sådan noget, alle mulige irriterende ting, så starter med det. Men den der skal jeg selvfølgelig have, den der Open World Interiors, skal jeg selvfølgelig have både i en online og en... Nej, det skal ikke være noget, det skal være så bare GTA 5, men jeg tror de bruger den mod til online rollespil på nogle andre server, men jeg ved ikke hvordan man gør det. Der er sådan noget, man kommer ind på alle de der rollespil-servers, er der noget program, så står der nok, hvilken mods det kræver for at spille. Så mange af dem er sikkert også lukket, de er ikke offentlige. Så skal man ansøge og alt muligt, og til interview og alt muligt crap. Jeg har simpelthen ikke overskud til det. Der
kan kun være 30 på sådan en server, så de har sikkert sådan nogle kendte engelske rollespilserver, som er kun er for kendte mennesker, som er godkendt, som går og laver YouTube-videoer, så de har ikke lyst til at lukke alle mulige mærkelige mandspanier. Mens de går og laver YouTube-videoer og spiller rollespil. Nej, det giver jo heller ikke alle de mennesker ind og trolde, så alle mulige mærkelige unge mænd, som bare kommer ind for at forstyrre og chikanere. Det her ud, men jeg kan ikke nå det. Det går snegle langsomt. Ja, så må vi lige optage videre med Danekamera, så jeg kommer ud. Jeg gider altså ikke stoppe helt ude på spidsen. Så er det så nemmere, jeg går lige tilbage. Ej, ude på spidsen af den ø, jeg skal helt derud igen, når jeg skal starte. Så må vi optage videre på det andet der. Mit andet ekstra kamera, det der Pocket. Altså til at være herude og kommer tilbage til en vej. Og nu er der altså mørk, nu kan jeg ikke se noget, og så her er der en mulig åndssvagt sten. Hvis der er den der lille strand, hvor der er lidt her. Vent til han er færdig, fordi spacebar det betyder dyk. Så må nødt til at vente til han er hoppet færdigt. Så han må hoppe rundt her. Par minutter. Det er sådan nogle ting jeg ikke orker lige nu, fordi jeg er træt jo. Så nu spilder min tid, og jeg skal bruge så mange timer til at vente på, at han stopper med at gå. Nej, for hvis jeg svømmer nu, så det der hop, han laver, det bliver så til et dyk. Så dykker han ned, og så kan jeg ikke styre ham. Så drukner han, måske. Stoppet han endelig. Så lad os slutte til sådan en stor ø her. Hvis jeg kan ikke huske hvilken en af dem der er. Så jeg bliver nødt til at optage videre på det andet, indtil jeg kommer tilbage til en vej, jeg kan huske.
må lige åbne kortet. Jeg må lige se, om jeg kan komme op. Spacebar igen, det betyder så en hopper måske en masse gange. Jeg skal lige være færdigt. Jeg skal lige være færdig med at hoppe så stille. Den der øje jeg er ude på her, som her, det er den mest nordlige. Jeg kan ikke sætte, før den stopper. Det var så den anden ø, jeg var ude på. Nej, det er den ø, jeg tænkte på, den her. Den der helt ude her, hvor min mus er. Det er den, der er mest nordlig. Så vi skal videre til næste ø. Så der er det faktisk det mod vest. Okay. Jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg skal dreje, for jeg kan ikke se noget, der er mørkt. Tror, det er den her vej her. Det er hverken denne her eller den anden, der er den mest nordlige. Der ligger den lille ø derude. Det er som sagt, jeg kan ikke sætte den på minimappet. Det er sikkert også forkert vej at svømme, og lige vent til han stopper med at svømme. Der er noget derude. Ej, jeg gider ikke starte forfra her. Ja, så skal mod den vej der. Lidt til højre. Mod den her. Ej, jeg gider ikke starte igen, når jeg skal gå videre. Så skal jeg tage en taxa herop, så skal jeg svømme helt herud. Fordi det bliver op til 2 timer og 16 minutter. Så må lige fortsætte med det andet kamera. Lad os gøre klar til det. At starte det andet der. Når der stopper med at svømme, så kan jeg lige gå og stoppe det her, så lige gå på toilettet.
Yes, men han kan også bare svømme lidt der. Jeg tror, han har stoppet. Nu klokken også 10:12. Så det gør jeg lige, for jeg gider simpelthen ikke at starte forfra i aften eller i morgen, og jeg skal svømme helt derude. Optage videre fra det der. Det er så sygt dele nu. Jeg vil oplade det her nu. Så enten fortsætter jeg i morgen, og måske gør jeg i aften, men lige nu har jeg ikke lyst. Fordi jeg har lavet 150 GTA 5 videoer på dansk. Min stemme er helt slidt.